Han kan ikke. Tillykke, Daniel. Ej, Sara, du ødelægger alle mine billeder i dag. Hey, prøv lige at forestille. Tag dig briller over, mand. Jeg hjælper dig her. Ej. Sådan der. Nej, dygtig. Ja, det er bare kanon, det hele. Det er den telefonen, hva'? Jeg har tømt. Ikke i hovedet, jeg vil. Ikke mand. Han er bare helt... Jeg mangler lige en småklat lige på hånden. Så vil jeg gerne vise dig. Jeg giver dig en god bus. Ej, lad os den anden vej. Jeg tror, de vil trætte den af, Daniel. Ej. Det er lige en anden vej, ja. Jeg tror, det er rimelig klart. Hey, Dan, kan vi lige få et nærbillede af dine øjne? Det ved jeg ikke, om jeg kan se ud af det. Åh, det er sådan. Åh, den Det var vildt. Øj, hvor du ser fin ud, mand. Det blev sådan et godt billede til kontrol.